Hvad så alle sammen, velkommen til episode 2 af Foot Champions, altså nummer 2 weekend i den her FIFA 18, hvad man vil kalde det. Men vi skulle i gang med nummer 2 weekend, og som jeg skal se på skærmen her, så har vi 9 kampe igen, 23 wins, og jeg skulle bare gå 6-3 for at få back-to-back elite. Som I nok ved, hvis I ikke så med i sidste weekend, så må I meget gerne tjekke den ud i hvert fald. Jeg gik 30-10 med 3 disconnects, altså, hvilket jeg var sindssygt stolt af at kunne gå 30-10 første weekend. Det tegnede godt, og mit mål var egentlig bare for den her weekend, jamen kan jeg få back-to-back elite, jamen så vil jeg være tilfreds. Og vi skulle altså bare få, hvad det hedder, jeg tror det er 6-3, vi skulle bare gå 6-3 ud for de sidste 9 kampe. Det burde jo være muligt at kunne gøre, og det burde jeg også have niveauet til at kunne gøre. Så vi skulle egentlig bare ind til det. Der var dog nogle problemer den her weekend, som jeg kommer hen på lidt senere, som I nok også kommer til at kunne se. Igen, I kommer til at se holdet lige kort, som hvad jeg har brugt. Og det var det her hold, jeg brugte med Crespo op i angrebet. Som nok så i min Raw-video, så snakkede jeg lidt andet. Men jeg gik altså hen og købte en Icon, da jeg syntes, det var sjovere at skulle prøve. Og Crespo kostede 700k, og jeg tror, han havde 40 kampe og 80 mål eller andet for mig. Så det var sindssygt godt af ham. Dog, så kommer jeg til at lave et helt nyt hold, som jeg kommer til at vise i min Raw-video i morgen. Så den kan I selvfølgelig følge med i. Og undskyld, den her video kommer lidt sent på aften. Men det håber jeg selvfølgelig alligevel er okay for jer. I hvert fald så var der noget, der var anderledes for den her weekend. Jeg fik ingen disconnects, og I tænker nok sådan, du får da altid disconnects, hvad mener du med det? Men ja, jeg fik ikke nogen disconnects, og det gjorde jeg simpelthen grundet af, at jeg har fået endelig har jeg fået sat LAN-kabel op. Og jeg ved godt, de fleste tænker, har du aldrig fået sat LAN-kabel op, og hvorfor har du ikke det, og det er sgu da meget nemt at gøre osv. Jo, det er det for nogen, men vi bor i en lejlighed, hvor det er 2 etages, hvilket betyder, at vores netport er nedenunder, og jeg er jo på, hvad hedder det så, første sal. Hedder det ikke første sal, så er den nede, det hedder stuetagen, det tror jeg, det hedder. Jeg er så på første sal, og i en lejlighed, der kan vi, i hvert fald i vores lejlighed, kan vi ikke bare bore i væggen, vi kan ikke bare bore i gulvet, så det går direkte kabel ned til netporten, så det gjorde det rimelig problem for mig, men jeg tænkte sådan, ved du hvad, der må skulle være en løsning eller et eller andet. Det tænkte jeg efter den sidste uge, hvor jeg tænkte, jeg fik 30 timer med 3 disconnects, altså det er jo, hvis jeg bare kunne fjerne de 3 disconnects for de 3 kampe igen, jamen, så havde jeg chance for at få 33-7 lige pludselig, altså det gad jeg jo super godt at prøve at have, og jeg tænkte, hvis jeg skal prøve at spille på et tidspunkt på et højt niveau inden for FIFA, jamen så må jeg jo få fikset det her på en eller anden måde. Man kan jo bare blive ved med at køre på disconnects og mindst forvente, at man får måske mindst 1 disconnect hver weekend, altså det er ikke den tankegang, man skal have nogle gange, og hver gang det bare laggede lidt i sidste uge blandt andet, så regnede jeg jo med at få et disconnect, og den her uge, der var en anderledes på grund af der. Havde jeg LAN-kabel lige, så der var jeg som, okay, hvis det lagger, jamen, så er det ikke mit problem. Brugende, mit net gik legit fra 25-25 til 100-100, så jeg fik altså det fulde, hvad skal man sige, det man betaler for af net, endelig grundet af, at vi har fået sat det her LAN-kabel op. Men det jeg gjorde, det var, at jeg har været ude og købe 50 meters langt LAN-kabel, som går fra vores væg, sådan her ned fra gulvet af, og så går det hele vejen ned til trapperne igennem der, sådan langs op ad væggen, så det selvfølgelig ikke generer, når man skal gå op ad trappen eller et eller andet, og så går det ned til vores stue, hvor netporten altså er, og så har jeg fået sådan en LAN-kabel splitter herop, som gør sådan, går ind i computeren og går ind på min PS4, og det gjorde altså sådan, at jeg fik 100-100 net, og jeg fik det blandt andet testet i, der var nogle streams, jeg havde lavet førhen, hvor det var sådan, hvis jeg streamede, så nogle gange så gik bitrates, der er selvfølgelig nogle bitrates, og hvis den går langt ned, normalt skal køre på 5.000 bitrates, hvis den for eksempel går ned på 800 bitrates på et tidspunkt midt på stream, så er det fordi det lagger, og så fordi net er ustabil, og det oplevede jeg nogle gange på andre streams, men da jeg endelig havde LAN-kabel lige, der kørte alt bare smooth, alt det var, der var ikke noget lag eller noget, og det kørte virkelig lækkert. Så det var virkelig lækkert at skulle prøve at opleve, at man faktisk ikke fik et disconnect i den her weekend, og endelig har jeg fået det sat op, og endelig så kører det, og det er virkelig lækkert at få sat op. Og jeg ved godt, der er mange af jer, der vil sige, at det er jo ikke noget stort, men for mig der har det virkelig bare været en virkelig lettelse for at kunne få det sat op selvfølgelig. Men i hvert fald en ting, jeg godt vil snakke om i den her episode i hvert fald, det var, at jeg sad rigtig meget og strugglede, altså havde problemer med, hvad for en formation jeg skulle køre den her weekend. Det var et kæmpe problem for mig, og jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Jeg prøvede 4-1-2-2 smal, som jeg faktisk fik elite med i sidste weekend, men jeg følte alligevel sådan defensivt-mæssigt, der var jeg bare i problemer med 4-1-2-2 smal, og det gjorde sådan, at jeg havde rigtig mange problemer med det blandt andet, og det gjorde sådan, at der næsten mindst hver kamp gik der 3 mål ind på mig. Altså det er jo som om, jeg spillede næsten City-fodbold i virkeligheden, som om, at vi egentlig bare gav lidt en fuck for forsvaret, og så jeg bare prøvede at score sådan 6-7 mål hver kamp, og det kunne jeg jo bare ikke hver kamp, og det endte bare med, at jeg hver kamp skulle gå 3 mål ind, og det gjorde sådan, jeg nogle gange fik et nederlag, så dermed så tænkte jeg, jeg prøver at skifte til nogle andre formationer. Jeg hørte 4-2-3-1 smal skulle være, og 4-2-3-1 bred i
den sags skyld, skulle være god, i hvert fald rigtig god defensiv, men jeg tænkte, bred version, den vil være lidt, så vil angriberen være rigtig alene i hvert fald, og så jeg tænkte, smalt, den prøvede jeg, og det kørte egentlig fint nok, men det var bare som om, at jeg har det sådan, at jeg skal spille med to angriber, hvor når enten så lægger jeg tilbage til en offensiv midt, eller så lægger jeg 1-2 med mine angriber partner, og det kunne jeg ikke med en 4-2-3-1, så jeg prøvede også 4-2-2-2, og det fungerede også fint nok, men det, igen, det var som om, der manglede nogle kanter, man kunne spille op af, og det kan man heller ikke med 4-2-2 smal, men jeg følte alligevel bare 4-2-2-2, det var bare så meget anderledes, men der havde du faktisk to center defensive midt, du havde to offensive midt, du havde to angriber, du havde det hele, men det, alligevel, jeg følte der var en anden, der manglede det offensive, og jeg følte også defensive, der gik stadig mål ind. Og det kan selvfølgelig også være, det mig, der bare er shit i forsvaret, skal arbejde på det. Og det er det sikkert, 100%. Jeg skal selvfølgelig også, altså jeg siger jo heller ikke, at jeg er god i forsvar eller noget. Men jeg skal i hvert fald have arbejdet med et eller andet inden for forsvar, som gør, at jeg kan gøre det. Jeg kommer dog til, kan jeg allerede afsløre nu, at køre 4-2-2 smal til den her weekend, der kommer nu. Og det kan I selvfølgelig få at se på en Raw-video i morgen. Jeg har allerede fået lavet det hold, jeg skal have sat op, så det håber jeg selvfølgelig, I ser frem til. Så var der egentlig ikke så meget andet, som jeg egentlig skulle snakke om som sådan, så jeg tænker bare, at vi skal ind til gameplay. Jeg jagtede som sagt Elite, og igen, som jeg siger, jeg havde problemer med formationer, hvad jeg skulle spille, og vi møder blandt andet Gabriel Jesus nogle gange, som, lad os bare sige, som var pisse til at spille mod, det er jo bare et AIDS-mål, han får virkelig, virkelig klamme mål, og får, som sagt, der er ikke rigtig andet, jeg sådan vil snakke, men jeg tjekker nogle af jeres kommentarer, der var helt klart nogle fine emner, men der var ikke lige noget, jeg følte for at tage op i dag. Så jeg håber selvfølgelig, hvis der de har nogle flere spørgsmål, måske burde jeg egentlig bare tage nogle spørgsmål, men hvis I har nogle spørgsmål, så skriv dem gerne ned i kommentaren, så skal jeg nok svare på dem i næste episode, om I har nogle spørgsmål. Det skal dog være nogle spørgsmål, helst inden for Food Champions, inden for holdet, eller et eller andet sådan, noget inden for, jeg i hvert fald kan snakke ind over Food Champions gameplay, så det må jeg meget gerne skrive ned i hvert fald. Men ja, lad os da bare komme ind til det. Crespo, lad os snakke om ham. 743k gav jeg altså for ham ved siden af det hold, jeg havde, og det er mange penge for en hvad der angriber, hvis man kan sige det sådan, synes jeg i hvert fald i forhold til det hold, jeg havde ved siden af. Han var en game changer, det var han, men han var bare ikke den der, hvad skal man sige, han havde ikke den der, svært at sige, men eksplosion i sig på en eller anden måde, som sådan, altså han var mere typen, jeg havde med ned til at løbe, og så lagde han af til Crespo, så kunne han finde næsten op i hjørnet, og jeg synes bare, 743k give for sådan en spiller, det synes jeg bare ikke var meget, eller det synes jeg var for meget, på grund af, han var ikke en spiller, der kunne noget selv, han kunne ikke noget selv, som sådan, han kunne ikke sprinte for spillerne, eller noget, men han kunne aflevere, og han kunne afslutte rigtig, rigtig godt, der var han verdensklasse, men han var ikke en spiller, der kunne gøre tingene selv, hvis han stod alene op i angreb, mod tre forspiller, så var han ikke en som Mertens, for eksempel, som jeg har som indskiftet nogle gange, som bare kan sprinte igennem forsvaret eller andet. Sådan en type var han ikke. Han var en, der kunne tage nogle gode langskud og så videre. Og han scorede sgu også mål. Jeg tror, han havde 40 kampe, 62 mål eller 82 mål eller andet. Han scorede i hvert fald sådan, han var i hvert fald på plusmål, sådan, og som jeg skal se her, jeg lægger den af, og så er det egentlig bare, han skal finesse op i hjørnet. Det er det, han gør. Det var det, han gjorde for det meste op. Lige inden, så vil jeg da godt lige nyde det her mål her. Prøv at se, hvor til grin det er, at jeg taber den. Jeg var foran, og så står der 3-3, 86. minut. Jamen, der kommer han frem med Dembélé, og den sidder ikke engang helt ud i et langt hjørne, og jeg har Fabianski på mål, og det ved jeg godt, mange af jer vil undre over, hvor jeg havde vist Drea, da jeg viste jer det, mit hold i reward-videoen, der havde jeg planer om Drea, men Drea var bare, han var en fin målmand til langskud og så videre, men alt andet, han var ikke en type, hvor man sådan nogle gange så en redning frem, hvor man tænkte, wow, okay, den havde jeg ikke forventet, at du reddede, og det fik jeg fra Fabianski en gang imellem, men det fik jeg bare aldrig for Drea, det var hver gang, der var friløbet, hver gang, der var inde i feltet, hvis jeg afsluttede, så sad den bare, det var ikke sådan, han overraskede mig aldrig, hvis der var en bold, hvor jeg sagde, den her, den skal du simpelthen tage, eller så er du bare elendig, så tog han den, men ellers, der var ikke de der friløber, hvor han tog eller andet. Drea, ja, det var 50-50 med ham, og jeg kommer nok også til at bruge ham i den her weekend, nu må vi se. Altså, I skal glæde jer til Raw video i morgen. Det er et meget spændende hold, som jeg har fået bygget, og jeg sælger Crespo, selvom han har scoret så mange mål for mig, så er det alt for mange coins at give for ham, lige for nu i hvert fald. Jeg havde også som sagt Del Piero i min første 20 kampe, og så Rui Costa i min anden 20 kampe, og de var også rigtig gode at gøre med. Del Piero var helt klar bedst, hold kæft, han var god at spille med, og ham gad jeg virkelig godt at have på et tidspunkt, han var virkelig lækker at have på den offensive midt, men Rui Costa var egentlig også sindssygt god at spille sammen med, og her Crespo lavede nogle gode ting her, lægger han til Rui Costa, han sætter den. Jeg overvejede lidt i en sådan moment at lave Rui Costas offensive midt i den der prime, tror jeg den hedder, inde i SBC. Brunanden koster kun 4-500k, og
trust me, det er sindssygt kort. Han er så god på bolden, og også okay hurtigt jo, og så videre. I kan også se her, han kommer jo fri, og han afslutter vanvittigt godt, gør det til 5-3 her. Og jeg ved faktisk ikke engang, om Elitedrøm den stadig var i live her, men jeg gjorde det sgu egentlig meget godt mod ham, og det ender sgu også med, at han går ud og rage quitter. Og jeg ved faktisk ikke, jo, vi havde 2 eller 3 kampe tilbage eller et eller andet, og jeg tror faktisk stadig, vi havde en mulighed for at få Elite på det her tidspunkt her. Gabriel Jesus starter dog ud med at score til 1-0, han var så irriterende at spille, men prøv at se her, han scorer til 1-0, og jeg løber ind bare med bolden, og lige pludselig, så mister jeg forbindelse, og det var ikke mig, altså, som sagt, altså, jeg fik ikke noget disconnect, jeg mistede, men var det en af dem, som måske brugte den der glitch der? Det skal jeg selvfølgelig ikke kunne sige, på grund af lige pludselig disconnect den jo bare, som I nok kunne se, og jeg gjorde intet selv, så jeg ved ikke, hvad der skete, men det kunne sagtens være, at han har brugt den der no-loss glitch, eller hvad man vil kalde den derude, så hvis der er nogen af jer, der er sådan ekspert, eller ved, hvordan det fungerer, så må I da gerne lige skrive noget i kommentaren, men som I kan se her, Crispo, han kommer faktisk igennem her, og de chancer, Crispo også fik i den her weekend, dem satte han også ind, så det er altså stor kredit til ham, hvis der er en angriber, i hvert fald en icon-angriber, I skal prøve på et tidspunkt, Crispo i hvert fald et rigtig, rigtig godt valg, hold kæft, han var god, og han var helt klart, altså en godkendt præstation fra weekenden, men jeg føler bare, at jeg kan finde bedre, som kan gøre det bedre for mig, selvom han scorer mange mål, så føler jeg bare, at der er alt i alt er der nogen, der kan gøre det bedre for mig, og som I kan se her, så bliver den 4-2 den her kamp her, og jeg mener faktisk, at det var, at der ikke var mere at gøre. Jo, jeg tror faktisk, det var kampen, der gjorde, som jeg ikke fik Elite desværre. Jeg kunne max få 28 wins. Og jeg tror, det er den her kamp, som faktisk er den sidste kamp i den her episode. Crispo finder Mkhitaryan. Jeg tror, det var 4-2-3 en smal faktisk på det her tidspunkt. Jeg startede ud med 4-2-2-2, som jeg nok også har set. Og så skiftede jeg så over til 4-2-3-1, og nogle gange 4-1-2-2 smal, og nogle gange 4-3-2-1. Det var meget forskelligt her til sidst, hvad jeg prøvede. Jeg skulle simpelthen prøve at finde en rigtig formation. Jeg fandt den aldrig. Så jeg prøver også bare at køre med 4-1-2-2 smal i den her weekend. Prøv at tænke lidt mere klogt defensivt, og så må jeg se, hvordan det går på grund af. Det der også var problemet, som jeg har prøvet at arbejde med i den her uge op til den her weekend, det er at bruge minimappet meget, meget mere. Grundet jeg mange gange, hvis jeg har den nede forsvar, så spammer jeg bare med kryds op mod angrebet, satser på den angreb, der tager bolden, og så håber jeg egentlig bare, at jeg kan spille videre på det. Og i sidste ende, så er der nogle gange, hvor du bare spammer den op, og så er det, at han spiller op for bolden, hvor du ikke kigger op, du kigger ikke op, om der er en eller anden fri eller andet. Så jeg skal i hvert fald arbejde med op til den her weekend, som jeg også har prøvet at gøre, i hvert fald i draft og så videre, det faktisk fungerer sindssygt godt. Kig ned på minimappet, er han fri derude, jamen så sparker jeg den op til ham, ellers så skal jeg ikke sparke den op, jeg skal ikke bare spamme, jeg panikker for meget, når jeg får bolden ned i forsvaret, jeg prøver bare at få den så hurtigt op i angreb, og jeg må indrømme, det er ikke det, du skal gøre. Du bliver nødt til at afvente noget mere, kigge ned på minimappet, se om han er fri. Runde, hvis jeg kan gøre det, der er så mange bolde, som jeg ikke kommer til at miste, og det kunne virkelig gøre en forskel. Men som I kan se her, 28 wins blev det desværre kun til. Jeg var 1 win for back-to-back elite, og jeg er 110% sikker på, at jeg i hvert fald kan gøre det bedre i den her weekend, håber jeg selvfølgelig. Men jeg tror i hvert fald på det, og jeg tror i hvert fald, jeg kan få en elite. Mit mål for den kommende weekend bliver nok, jeg vil skyde på 30-10 igen, eller måske 31-9, det kunne faktisk være sindssygt. Lige det 2 eller andet vil i hvert fald være det yderste godkendt i hvert fald, lad os bare sige det sådan. Altså det vil virkelig være konge, hvis jeg kunne få det, det vil i hvert fald være målet, lad os sige det sådan. Så lad os sige målet det i lige det 2, så vender jeg selvfølgelig tilbage næste uge, så må vi se om jeg får det klaret. Eller så kan I selvfølgelig følge med ind på min Twitch, se hvordan det går derinde, og ellers så kan I jo bare følge med på næste torsdag, når de her kampe de kommer igen. Jeg håber selvfølgelig ned den her episode, og selvfølgelig smid et like, og jeg vil se mere. Det skal selvfølgelig nogle spørgsmål til næste episode, og så håber jeg selvfølgelig, I får en god weekend derude. Og ja, følg med på min Twitch derinde, og se hvordan det kommer til at gå. Jeg bliver sindssygt spændt. Jeg kommer nok til at streame både fredag, lørdag og søndag, så det håber jeg ser frem til. I hvert fald tusind tak, fordi I gør os med. Vi ses til næste video. Hej. Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my words been my greatest weapon. I know I...